Handicappet, bevægelseshæmmet eller bare ikke helt ung længere, næsten 1 ud af 5 europæere kan få behov for hjælp til at komme omkring eller til at kommunikere. Hvis du er i denne situation, omfatter den europæiske lovgivning en række bestemmelser, som gælder for alle lufthavne i EU, og som sikrer dig adgang til flytransport på samme vilkår som alle andre passagerer og uden diskrimination og ekstra omkostninger. For det første er der ingen, som kan nægte dig at reservere en billet eller komme ombord på flyet på grund af dit handicap eller mobilitetsproblem. De eneste mulige undtagelser kan være af sikkerhedsmæssig art og baseret på national eller international lovgivning, eller det kan være teknisk umuligt, for eksempel hvis flyet er for smalt. Hvis du har brug for hjælp, skal du, uanset hvordan du har reserveret din billet, informere om dine særlige behov mindst 48 timer før flyafgang. Du skal bare sørge for at ankomme til lufthavnen inden for den fastsatte frist før flyafgang og fortælle, at du er ankommet på et af de angivne mødesteder. Det kan for eksempel som her være en telefonstander, en informationsskranke eller direkte ved indtjekningsskranken. Her vil du blive hentet af den person, som skal hjælpe dig. Hvis du har brug for det, kan den pågældende også hjælpe med indtjekningsformaliteterne. Medmindre det er teknisk umuligt, eller fristen på de 48 timer ikke er overholdt, er alle luftfartsselskaber forpligtet til på alle afgange fra lufthavnen i EU gratis at medtage dit medicinske udstyr og 2 styk mobilitetsudstyr, såsom kørestol, krykker og lignende. Den samme person kan også om nødvendigt ledsage dig til flyets indgang, så du kan få hjælp med de forskellige kontroller. Nøjagtigt ligesom alle andre passagerer, kan du bruge de forskellige infrastrukturer, der findes i lufthavnen. Den hjælp, du får, vil altid være tilpasset din mulighed for at bevæge dig rundt. Når flyet er klar til ombordstigning, er du den første, der kommer ombord, og du får den hjælp, der passer til dit behov. Dit mobilitetsudstyr placeres i lastrummet under rejsen. Under flyveturen er det naturligvis flyets besætning, der hjælper dig. Hvis dit handicap gør det nødvendigt, og du har anmodet om det på forhånd, kan din hund komme med ind i kabinen, hvis den er anerkendt som ledsagehund. Du vil også blive informeret om sikkerhedsanvisningerne alt efter dit behov. Og når du ankommer til dit bestemmelsessted, eller hvis du er i transit, venter en anden person ved landingen, så du kan få hjælp helt hen til udgangen. Det er vigtigt at huske at forhåndsorientere lufthavnen. Hvis du ikke gør det i tide, kan du naturligvis kun få hjælp inden for mulighedernes grænser. Hvis du ikke mener, at disse bestemmelser overholdes, kan du indbringe sagen for lufthavnsforvaltningen eller luftfartsselskabet. Og i sidste instans kan du klage over for det nationale tilsynsorgan i dit land. Tilsynsorganets kontaktoplysninger og en detaljeret gennemgang af denne lovgivning kan du finde på adressen apr.europa.eu. Rigtig god rejse!